Ja, Kasper, hvad synes du om vejret? 18 grader. Jamen, jeg har taget solcreme på mine ben. Og shorts. Ja, og med speedos med, og det hele. Det har jeg. Ja, nu står vi så her, syd for München, og spiser frokost. I t-shirt, og vi skal på skiferie. Så, men turen er gået ret godt faktisk. Så det er godt. Vi ses derhjemme. Næh. Se, Helle, sådan filmer man. Selvom man også styrer. For helvede, mand. Så er vi kommet her til vores hotelværelse med burgblik adults only. Her, vi skal sove sammen her. Vi har heldigvis hver vores dyne. Det sætter vi jo pris på. Og så har vi jo en dejlig balkon herude. Og vi har udsigt ud over værften der. Og så har vi, hvis man kan se det, det er sgu nok svært. Kæft, jeg kan ikke se det. Så borgen ligger lige herovre. Flot. Do you do this often? I don't wanna get a call the last time I felt it. Maybe you could help me. Usually I'm cautious. And I told him where to go, jump into the water. Do you do this often?
Okay, det er så... Og sneen lyder rigtigt. Det gør den så bare ikke. Det er det ringeste skiføre nogensinde. Hold kæft for det ringe. Men nu stopper vi for i dag. Nu sidder vi her og får en glühwein og jeg får en Skiwasser. Ja, og så har vi lige været ganske kort ned, så er vi nede. Nå, nu har vi lige fået lidt glühwein og noget. Mange fik vi, Kasper? Jeg fik 2, du fik 4. Det er ikke rigtigt. Og så kan jeg forstå, at det er den her bakke, Anja ikke kan finde ud af at køre noget af. Når hun har fået en Skiwasser. Det er sådan, det er, ikke? Skiwasser mit Spaß. Skal vi have mere? Ja da. Jeg er en svag pisser. Nej, du er en svag drinker. Skal vi have det her, hvad er det der, Kasper? Bounce tequila, hvad er det der for noget? Det er en sund alpespise. Jamen, hvad er der i? Der er obstler, og så sennep, og så lidt røget spæk. Det er jo spændende, det glæder vi os til. Hvad skal man gøre? Jamen, det er jo svært, når jeg... Så er det med film. Nej, jeg vil filme det. Du skal tage den i øjnene, som man siger. Ja, det giver længe der. Prøv igen. Skål! Skål! Drikker du kaffe? Jeg drikker jo kaffe. Hey Kasper. Hvad så? Det er birne. Og hvad er det? Det er, kom så, obstler, og så er pære. Hvad skal man gøre? Hvad skal man gøre sådan her? Kom nu her. Jamen, jeg kan jo ikke filme samtidig. Ja. Jamen skål dog. Jeg er bare nødt til at sige... Hvad skal jeg sige? Jakob at vi er pattestive. Nej, Jakob er pattestive. Jeg er ikke. Jeg er lige startet. Vi er stive lige nu. Kasper, hvad du siger om dynen? Ikke min dyne, min seng er ikke i vatter. Kasper, han sagde, at dynen er ikke i vatter. Altså, seriøst. Hvem putter ketchup på sin lasagne? Hvad, Kasper? Er det de samme børn, som putter ekstra sukker i glühweinen? Mm-hmm. Drikker du konstant, siger du? Nej, jeg holder den bare for en. Det er jo bare en hotellets bar. Og så er der en stamgæst herovre. Det var mig. Ja, han sidder her hele tiden. Han vokset fast i sædet. Det er et fint, hyggeligt lille sted.
Helle, hvor vi også har været et par gange i Southern City. Og nu sidder jeg har fundet en fremmed mand, som jeg følges med. Og nu skal vi have en tatar. Helle. Men jeg tror Alex var med på den, hvis det var. Og måske også Emil. Lækkert. Kasper, der drikker børnedrik. Ja, det gør jeg. Det er sådan noget børnenøde med amaretto. Sådan noget sød noget. Det kunne lige så godt hedde Kinder. Jeg skal jo have med rom, selvfølgelig. Ja. Så. Det første stop, og et relativt tidligt stop, men det er fordi, det er lidt ikke så godt før. Og vi sidder så her. Kasper får en børnedrik, kakaomælk. Og jeg får voksendrikken her, selvfølgelig. Og så sidder vi jo herinde på Vodkastorf. Super hyggeligt. Får vi lidt frokost, lidt gulersuppe selvfølgelig. Hvad ellers? Og det har egentlig været okay at stå på ski. Nu er vi over i Flakhav. Det er dejligt. Skål for Silvan. Ja, skål. Jeg får så lige en skivasser. Ja, der er noget i. Det kan være, jeg skal have en glühwein bagefter. Glühwein mit rum. Det er jo det her, det drejer sig om. Sådan. Så er vi kørende. Hvad er det, du siger? Jeg er svagdrikker. Det er Jacob siger til mig. Ja. Du har fået en halv øl og... Det er fordi, det er en sportstur. Du skal passe lidt på sig selv. Se Helle, hvad vi kan få. En Bombardino. Ja, det er lækkert. Nå, det var nok den skiferie. Jeg fik et ordentligt vrid i knæet, fordi Kasper han var en spas oppe i liften. Nej. Det er klump, der så vælter. Nu tror jeg, at mit venstre knæ her, jeg kan nok ikke stå. Jeg kan ikke stå med på ski, det tror jeg sgu ikke. Men jeg kan drikke glühwein. Men jeg kan drikke glühwein, og så gør jeg det. Det tager vi lifter ned og noget, eller jeg gør i hvert fald, og så kugestartet. Jeg strikker med hegn. Hej Jesper. Så skal vi have luk øjnene og fejre, og det bliver på den der side, og så betaler du. Så lukker de på taget. Han står fast i hånden.